kun få ressourcer tilbage i verden, og vi kan ikke blive ved med at fælde naturen eller skovene. Så for at sikre, at vores børn og deres børn har noget, når engang de bliver store og skal bygge hus eller andet, så bliver vi nødt til at gøre noget nu. Ja. Du har svaret her, bro. Og de kan gøre det i et miljø, hvor der er mere lys, end der er, hvis vi først får samlet boksen. Samtidig så nedbringer vi faktisk også tørretiden på et element, fordi det er ikke inde i, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har oplevet det, men hvis nu I maler inde i stuen, at have det her ude i luften, så sikrer vi også, at det tørrer hurtigere, og dermed kan vi få flere ting igennem produktionen. Hvor mange mure laver jeg om dagen? Vægge? Ja, vægge. 20? P.T. tror jeg. Så kan vi lige så godt male loftet, mens den hænger her i luften, sådan vi kan gøre det stående med en stræk ryg, frem for at vi skal stå og male et loft. Hvordan fragter I jeres mul over til kælderen? Vi kører den over med en lastbil, en rigtig, rigtig stor en, og den har typisk to følgebiler, fordi den er så lang og så bred, at vi skal passe på den andre trafikanter. Her er der nogle billeder af damens fremlæggelse. Altså, sådan grundlæggende set, så handler det lidt om det her med, at vi har kun én planet. Måske har I hørt om det her overshoot-day, så hvornår er det, at vi har brugt, hele verden har brugt de ressourcer, man har. Kan I huske det? Hvad er det for en dato? Nej. Lige hvis du synes det derovre. Ja? Den 29. april. Lidt senere. Ja? 27. Juni. Ja, det er noget med juli. 29. juli, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Men når vi snakker Danmark, så er det faktisk allerede slut. Vi kører 18 færdige moduler ud. Så 18 af de her bokse, I har set ude her, kan vi køre ud på uge. Jeg tror lige nu, der er vi i gang med at stille om imellem nogle projekter, så går det ikke helt så hurtigt. Men de her gutter herude,